Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Det er sådan lidt en atypisk sted, jeg optager det her intro-ting her. Det er faktisk inde på min søns værelse, men det er simpelthen fordi, jeg er ved at sidde og forsøge på at redigere lidt af det her mantra-optagelse, jeg har lavet det sidste stykke tid. Den sidste video, den er faktisk optaget for cirka en halv år siden, hvor jeg lægger den op, hvor jeg skiller mantraen her og sætter op i stativet. Efterfølgende har jeg så cleanet motorrummet, og så har jeg på fjernet en masse lakke på den, og nu står bilen faktisk over ved autolakeringen. Og om kort tid, der skal jeg have den stativet over, så skal den op i den, og så jeg kan komme videre med bilen over. Men jeg har en masse klip, hvor jeg forklarer lidt om lakfjerning og viser lidt, hvad jeg gør og sådan noget. Så det vil lige redigere sammen nu her, og så kommer lige en lille kort auto bagefter, og så det næste, der sker på vandtagen, det er nok, at skørterne, de skal opereres lidt, og så skal drejestyret skal også lige ændres lidt, fordi at dengang jeg lavede drejestyret, der kunne den ikke, bilen ikke dreje helt rundt. Taget gik imod tværvangen på drejestyret. Så det næste bliver nok enten skørterne, hvor jeg opererer dem, eller får den der drejestyr ændret, eller så har jeg også nogle bærarme og sådan noget. De skal også forstærkes, så det kan også godt være, det bliver en film, der er kombineret med dem ting. Altså, det ved jeg ikke helt endnu, men det må jeg lige se, når jeg når dertil. Men nu tager vi lige først de her optagelser her med lakfjerning. Så ja, god fornøjelse med det. Men lige nu er jeg ved at pille lakken af forskærmen og dørene og motorhjelmen. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har først sleven, det hele mat med sandpapir. Og så har jeg puttet det der nidomus på. Og som I kan se, så får det lakken til at boble. Og så skal vi lige være lige til at skrabe af med en sparkel. Så derefter bliver det sleven helt ned til metallet med en Korn 100. Og det skal jeg også have gjort på karossen også. Og så skal den sammenblæses bagefter i hele bunden og alle falserne. Og så skulle den gerne være klar til maler. Men nu er jeg lige pillet plastik af og skrabe maling af den her motorhjelm. Det er lidt giftigt det her, så det går det lige med en maske.
Sådan ser det ud, når lakken den er skrabt af, sådan til nogenlunde. Altså lige over lige lidt mere, og så får jeg bare lige en tur med en centersliver, og så korn 100. Grunden til, at vi havde det lakken skal af, det er, at bilen har simpelthen fået så mange. Bilen er jo 35 år gammel, så den har fået rigtig mange lag. Det er malet om mange gange. Så på forklappen her, der var der 4 lag på. Og nu er vi for det meste næsten nede ved jern over det hele. Så det skal nok blive godt, når det her det bliver slået ned og får noget sparkel og sådan noget, og bliver pænere i orden. Nu er det en ny dag igen. Nu er jeg ved at være rimelig langt henne i at pille lakkabinen. Jeg mangler faktisk kun lige taget og så bagpanelet. Og så en bagskærm. Og nu vender jeg lige kameraet om. Se her, der er bagskærmen næsten afstrippet. Og nu er jeg lige til at tage taget. Og jeg starter med at stive den ned med en 120. Kun 120. Kun 120 på en essentiesliver, og så får den det der lakfjerner. Men nu begynder jeg lige at starte på det. Og grunden til at jeg sliver først, det er, at det der lakfjerner, det er svært ved at komme igennem klarlakken. Så når jeg lige bryder klarlakken med essentiesliveren, så går det lidt nemmere. Så er vi kommet til selve lakfjerningsdelen. Jeg bruger noget, der hedder nitromos. Jeg kan sikkert godt få noget, der er stærkere, men det er sådan det der mest human i det. Og det er lidt giftigt, så man skal lige huske at have en kulmasse på, og så have nogle mandler. Eller gummihandsker. Det er ikke særlig sundt for huden. Jeg starter bare med at hælde en god tyk lag på, og så skal der noget plastik på bagefter, sådan at det her virkemiddel, der er i det her, de ikke fordamper.
færdig med at putte lakfjerner på hele bilen. Det er i hvert fald de steder, hvor jeg mangler. Og den er begyndt at boble rimelig godt i taget og på dørstolpen og sådan noget. Lige om lidt, der begynder den også at gøre det på bagskærmen. Jeg har taget begge A-stolper, taget og bagskærmen og så bagpanelet. Og i morgen så skal jeg skrabe malingen af. Og så skal den lige vaskes bare med almindelig vand, lige for at neutralisere det der malingfjerner. Ja, så skal den bare stives med centersliver bagefter. Og så skal jeg faktisk bare vente på, at den er klar til, eller maleren er klar til at tage den. Stort set. Der mangler lige en enkelt småting. Jeg skal lige have lavet det der kabine varme færdig. Fordi der har jeg clean motor, så skal jeg lige have lavet noget kabinevarme ind under instrumentbordet. Men delene de er bestilt, så nu ser vi, når de dukker op. Men vi ser, hvad der sker i morgen. Så er det næste dag, og som man kan se, så er lakken godt kogt op. Så nu skraber jeg lige det af, så får jeg en lakfjerner igen.
Så er jeg kommet lakfjerner på igen en gang, og ja, jeg er rød med på massen igen. Ja. Men så får de lov til at sidde til i morgen, og så skraber jeg af, og så skal jeg til at være ned over det hele, og så skal den slibes med en kun 120. Det var lige sådan en hurtig video med det der lakafskrabning på mantagen. Og ja, der var jeg slutter af filmen, det er jo med taget, og derefter der er jeg så fjernet alle det overskydende lak der, og så har jeg fået den tørret af i noget silikonefjerner i for at tage det der lakfjerner der. Og så selvfølgelig har jeg bare slibe med en centersliver over det hele. Og jeg har lige et par billeder, jeg gør hen over skærmen nu her, med hvordan det kom til at se ud, efter jeg stævede helt ned. Og her står den så på traileren, og den er på vej over til maleren. Så det er sådan set det for den her gang. Så husk at like og subscribe. Vi ses i næste video. Hej hej.